Daniel, du står og ser lidt skuffet ud. Din vurdering af jeres indsats helt overordnet? Ja, helt overordnet, så synes jeg, det var to vidt forskellige halvleje. Det var sådan, der føles på banen. Vi må indrømme, vi var ikke gode nok i første halvleje. Langt fra, ja. Hvad er det, der gør det? Facetter af spillet. Jeg synes, vi kommer meget bedre ud til anden halvleje. Vi har mere ro på, vi trykker dem længere ned, vi skaber flere chancer. Ja, det vil bare ikke ind i dag. Hvilke aspekter af spillet synes du, at I mangler kvaliteten i? Lige det sidste. Og det er ikke kun en eller to mand, det er flere, som har chancerne. Ikke? Og så generelt skal vi bare komme lidt bedre ud. Og nu er der en smule pres på jer. Føler du, at I har det, der skal til for at komme til EM på nuværende tidspunkt? Ja, uden tvivl, men vi skal jo bevise det. Det er lige meget, om jeg føler det eller ej. Det vigtigste er jo at bevise dem på banen, og det gjorde vi ikke i første halvleg i dag. Jeg synes, vi kommer frem til rigtig mange chancer i anden halvleg, og med lidt held, at vi også popper en ind. Mange tak.